velkommen til den her video. Vi står lige nu inde i magasinet og på 4. sal, fordi Shark Gaming de simpelthen skrev ud, at de har åbent heroppe for første gang. Jeg kommer jo ikke selv fra København, men nu er jeg lige over besøg. Jeg står ude foran nu. Jeg har fået lov til at filme det hele, og jeg vil gå rundt og kigge lidt på det. De har lodtrækning om en PC for eksempel. Jeg synes den ser virkelig dejlig ud, i hvert fald. Jeg kan rigtig godt lide den. Prøv at kigge her. For 22.000. Det er altså vildt for en PC. Vi har også den her henne, som ser absolut sindssygt ud. Og jeg interesserer mig meget i computer og gaming og alt muligt. Og jeg synes, det er pisse fedt, for hvis man kigger her, så har de en masse display, og man kan få lov til at vinde noget, hvis det er. Man kan også få lov til at spille CSGO mod nogen. Her, for eksempel. Det synes jeg er virkelig fedt. Og jeg vil rundt og kigge lidt, der er gode tilbud. Og hvis man kigger her, så kan man få lov til at spille. Du kan få lov til at spille i juli, og man kan få lov til at møde folk her. Jeg synes, det er pisse fedt, og jeg er glad for, at jeg kom her i dag. Så der er lige nogen, der er med at spille i juli. Det er også helt fint. Så nu er det vores tur. Så nu skal vi videre til næste klip. Ja, Eddie. Yes. Jo, men hvad kan man vælge for eksempel? Ja, så du kan vinde noget tastatur, nogle kasketter, nogle plakater, nogle kludsemærker. Stort set alt, hvad som er pisse tilbehør, altså gear. Så kan du spille noget skærm, og om du kan optrække nogle på, til en pisse, der står derovre. Den lyder. Jeg synes, den pisse er pisse fed. Jo, skal jeg prøve? Ja. Og t-shirt. Yes. Hvad skal vi have for størrelse? Vi har medium large. En XL? Ja. Yes. Og en Shark Gamer t-shirt. Tusind tak for det. Pisse fed. Ja. Hvad ser der? Så har vi lige vundet en t-shirt. Det er pisse fedt. Altså, prøv lige. Så er der sådan en curved monitor her. Det ser jo sindssygt ud. Og det er jo nogle vilde priser der. Det ser pisse godt ud. Og der er forskellige skærme også. Det er ikke så mange skærme, det ville være fedt at få en med hjem. Men det er okay. Vi skal jo bare mere ind i det, og så forhåbentlig det er meget populært. Det tager meget. Så det er godt nok. Det er en lille butik, men det er en fed butik. Det synes jeg i hvert fald. Det er ikke nemt at få en stor butik i magasinet, men respekt for, at de har fået det. Og ja, alt ser godt ud her. Jeg ved ikke om... Okay. Altså, de har nogle sindssyge PC'er her. Se her. 40.000. For den PC her. Det er så sindssygt. Og jeg synes, det er virkelig fedt at være her. Så ved jeg ikke, om man også kommer herned i morgen. Det er jo lørdag den 30. august i dag, og søndag den 31. i morgen, hvor de også holder åben med det her specielle noget. Så det er jo fedt nok. Det er altså bare håbe på det bedste. Og så ser vi jo, hvad det bliver til. Jeg tænker også at tage ned i morgen, og så ser vi, hvordan det bliver. Og så kan jeg få et mere showcase af, hvad der ligesom er hernede, og de forskellige ting. Ja. Det er dejligt at kigge i dag, så vi håber, at I er mere heldige i morgen, hvis man må. Men vi ses. Hej. Nej, de spiller bare stadig. Det er ikke så meget, da jeg kom derned, men vi er i hvert fald hjemme igen. Og jeg havde det pisse sjovt. Det var pisse dejligt at være dernede. Der var en masse hyggelige mennesker. Jeg fik lov til at spille lidt til CSGO. Jeg synes simpelthen, butikken, altså det var pisse fedt at være der. Jeg elsker det. Men i anledning af det, så tænker jeg faktisk at lave en giveaway.
Og den giveaway har vi her. Så en Shark Gaming musemod her. Det er en 450 x 400 mm. Ret stor måtte. Ret god til en masse spil. Og jeg synes i hvert fald, den er pisse lækker at have. Og den føles godt, og musen den kører bare godt på den. Hvis du gerne vil deltage, så kan du... Hvis du gerne vil deltage, vælge en random vinder. Og derefter vil jeg så tage kontakt til dig, for du kan vinde den. Her er lidt for at vise den. Her er der billeder af den. Der er også lidt her, eller her. Jeg elsker den, og så vil jeg selvfølgelig give jer chancen for at vinde den. Tusind tak fordi I så med, og jeg håber I har en god dag.